Skal vi være... er du Alliance, eller er du Horde? Jeg altid har fået drømme om sådan en ork. Nej, jeg skal føre. Kom. Det bliver et stort nej. Nå, okay. Er I klar? Er I klar, chat? Åh, dit fucking svin! Du er klar, Mufufut? Nå! Vi kører nu, Mufufut! Vi kører nu! Ja, du kører nu! Du kører nu ud over kroppen, ja! Nu er du, Mufufut! Åh, er du, Mufufut! Hvilken side er jeg på stregen? Den her side, eller den her side? Jeg er på den side, jeg ikke er i køkkenet! Okay, du tager først, jeg tager hjemme. Hvad? Du tager først, jeg. Hvad? Go! Kom væk! Nej! Jeg er død! Kommer du ikke snart? Fuck, jeg vil, mand! Så står du med en shotgun, når der er tre tilbage! Hvad fuck er det her for et spil? Fucking... Kan jeg reporter ham for at være bøsse. Nemt. What? Hvad? Tættere? Tættere på mig? Ja. Yeah. Ingen til, så kan jeg gå forbi. Nej, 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 det passer perfekt for dig. Nej. Hvorfor? Det er for jeg ved, fordi jeg ved, der kommer katastrofe der, ja. Dum kælling, ja. Der er en i døren. Squeaky. Ace. Jeg finder det her. Han kommer op her. Ali, i airdroppet lige herovre. Ja. Der ligger en level 3 hjelm. Okay. Lad mig lige se ham der. På min røde marker, så... Hallo, kom her, kom her! Crouch. Vi giver lige hastesko. Crouch jump. Jeg kan ikke finde ud af det her! Bliv ned! Crouch og bliv ned! Ja, jeg bliver ned. Okay, nej, du sætter dig der, så får du ikke skudt mig. Du sætter dig. Hvad? Hvad? Hvordan gjorde du det? Hvordan gjorde du det? To af dem. Blå. En nede på side, BB. Ja, det var fra alle vinde. Fuck! Fuck. Jesus! Så kører vi! Ja. Jeg er fanden ikke, ja. Fuck! Jeg er altid frisk. Hej, Louis. Hej, Brynner. Ikke nu. Hvad er det her? Seriøst? Hvem bakkede bilen ind i mig? Seriøst, jeg bliver slagtet nu på grund af jer! Nej, nu synes jeg, du falder ned, Frederik. Det var bilen, der bakkede af sig selv. Hvor er mit heal, som jeg har givet til jer? Ja, jeg dør nu. Fuck ja, yeah, man. Ja, yeah, shoot min pik! Frederik, jeg synes, du er aggressiv. Kør op lige nu. Hey, Dorman. Nå, okay, jeg var lige blevet nervøs. Det er ikke så god til trapper. Nu dækker jeg mig for vandet, dreng. En høj. Ej! En høj.
jeg tror også, han kan se. Han kan finde på søen. Nice, Løn. Okay. Nice. Jamen, jeg står bare og her, så. Så han gør med det, drenge! Jeg vil lige have lov at sige det. Jens, du rejste op nu. Du rejste op, Jens. Stop. Stop. Ja. Det kan vi. Hvor er han? Det ved jeg ikke, om vi skulle gennem smoken jo. Ja, ja, du bare blive liggende nu, ja. Hej, Shanta. Hvis han er dårlig på Lemminger, han er endnu dårligere. Okay, hvad er det her? Nej. Hvad er det her? Nej, tag nu bare målet, du må gerne få det. Nej. Jeg fucking hader Newcastle. Jeg tror hellere, at jeg vil fucking bolles i røven af 30 brunstige pingster. Samtidig med, at jeg står og river mig i løgne. Det tror jeg hellere, at Nugget hiver mig i løgne, end jeg vil ind og spille fucking Nuke. Yes. Kom så, team. Woo! Prøv lige at gøre det igen. Kom så, team! Woo! Rigtig god cykelhjelm. Nej! Oh! Dominik! Ikke min... Jeg må måske lige køre min vej nu. Er det sådan? Godt. Et minut. Vi skal lige med store bogstaver her. Det er 60 sekunder. 2 minutter. Det er 120 sekunder. Når det så står sådan her, så har han skrevet efter 1 minut og 26 sekunder. Det vil sige 60 plus 26. Hvad giver det? Det giver 8. Det giver sådan der. Er det her lige med 120 sekunder? Svaret er nej. Godt. Du vil se, når jeg spiller de spil. Håber du kan lide, når jeg laver hissy flag. Eller spiller CS og skræmmer de andre væk. Dondius opgraderer simpelthen sit sub til 25 dollars sub, mand. Fucking tier 3 sub.